Ja, hej. I dag skal vi kigge på finansierende investering gennem obligationer. Under det emne, der kommer vi ind under blandt andet, hvad en obligation er, hvem der kan udstede obligationer, begreber inden for obligationer, forskellige obligationstyper og rentebegreber. Øh, Hvis vi starter lidt med, hvad en obligation og strukturen bag en obligation egentlig er, så kan man sige, jamen altså, man kan kigge på en obligation fra en finansieringsside, og man kan kigge på en obligation fra en investeringsside. Men i korte træk er det sådan, at der er en, der har behov for at låne nogle penge, finansieringssiden, og der er en eller nogen, der har behov for at investere nogle penge og tjene penge på det, de har investeret, som er investeringssiden. Vi starter over på investeringssiden, så kommer der nogen, som ønsker at anvende nogle penge, og dem kunne de blandt andet sætte i en obligation, så de giver et realkreditinstitut nogle penge og får udstedt nogle obligationer. Og det de så får ud af det, det er selvfølgelig afdrag, løbende afdrag på det de har investeret, og renter, som bliver indtjeningen. Altså de får løbende deres penge tilbage, plus en rentetillæg. Og på den anden side, så har vi ham, som skal bruge nogle penge. Det kan være til bygning af en fabrikshal, eller til investering i et hus. Vi har måske forældre, som har hus, og som har finansieret det via et realkreditinstitut. Men de låner så de penge, som investoren har lagt ind, og underskriver et pantebrev. Det vil sige, at realkreditinstituttet får sikkerhed i det hus, som eller den ejendom, eller den maskinhal, som man nu ønsker finansieret. Og man betaler sig renter og afdrag ind til realkreditinstituttet, som jo i virkeligheden er de renter og afdrag, der går videre til investor. Derudover så betaler man et bidrag, som jo reelt er det, som realkreditinstituttet tjener på det her. Der er altså tale om en låntager, og der er tale om en låntager, og der er tale om en investor. Det er faktisk meget smart. Nogle har behov for noget, komme af med nogle penge, og nogle har behov for at bruge nogle penge. Hvis vi går lidt videre, så kan vi sige, hvem er så egentlig, der kan udstede de her sådan, obligationer? Jamen altså, jeg startede faktisk med at sige realkreditinstitutter, dem skal jeg komme ind til, men det er faktisk også sådan, at man kan udstede statsobligationer. Staten bruger altså obligationer til at trække penge ud af opløb, kan man sige. Hvis folk de vil investere i en obligation, så får staten penge ind til statskassen, men de trækker også penge ud af pengemængden på den måde. Så findes der også i Danmark realkreditinstitutter, som har specialiseret sig i at låne penge til huse og bygninger. Og herudover kan man også sige, at der findes specielle, som Dansk Landbrugs Realkreditfond, som dem her, som har specialiseret sig til at yde kreditter til specielle erhverv. Og derudover findes der så også virksomhedsobligationer i visse tilfælde, og specielle tilfælde kan virksomheder have mulighed for at udstede obligationer, som jo egentlig senere vil nogle gange kan konverteres til aktier, men ellers bare virker som obligationer med en lidt større sikkerhed i virkeligheden, end det aktierne har. Hvad er det så for obligationsbegreber, vi kommer til at møde i det her afsnit? Jamen altså, vi kan starte med den nominelle rente, som jo er det, som det udstedte papir egentlig den pålydende værdi. Altså, hvis du får en aktie til en værdi af 100 kroner, og renten er 3%, jamen så er det den nominelle rente, den påskrevne rente. Så kommer man også tit ind på kursbegrebet, fordi det er tit og ofte sådan, at hvis man udsteder en 3% obligation, så er det ikke sikkert, at man skal give de 100 kroner, fordi det afhænger af udbud og efterspørgsel lige på det tidspunkt, om der er mange, der gerne vil investere i 3% obligationer. Så derfor så kan kursen godt være lavere, og den kan fx være 89 eller 70 eller you name it, men den kan være lavere end de 100, så det er altså ikke sikkert, at når du investerer i en obligation, at du skal give de 100, som den er pålydende, men du får 100 tilbage i den sidste ende.
Og i den sidste ende, det er når løbetiden er slut, fordi det er sådan, at en obligation har altså en nominel rente og en løbetid, og derudover handles den til en speciel kurs. Når løbetiden er udløbet, vil man få indfriet sin obligation til kurs 100, det vil sige, at man kan risikere at have købt den på nuværende tidspunkt til kurs 90, og få den indfriet til kurs 100. Så der er også en gevinst i det, som skal medregnes i renten. Herudover så sker der også det, det kan godt være, at man får faktisk for de 100% ud tidligere, fordi hvis der er mange, der vælger at omkonvertere for eksempel, sådan så at der er mange af dem, der har investeret penge, eller der har lånt penge i obligationer, de begynder at omkonvertere det til, de betaler pengene ind på den obligationsserie, de oprindeligt stod i, og så går de over i en anden obligationsserie. Så vil der være mange penge inde i realkreditinstituttet, og det vil sige, så udtrækkes der flere aktier for obligationer, og på den måde så vil der komme større udtrækninger, flere udtrækninger, det vil sige, at dem, der har investeret i det, faktisk får deres obligation ud til kurs 100, før løbetiden er udløbet. Så der er altså udtrækningschancer ved de her obligationer, alt efter hvor mange, der indfrier deres gæld før tid. Så kommer der også et begreb, der hedder vedhængende renter, og det er sådan, at nogle gange så passer det ikke lige med, at man optager et obligationslån på et tidspunkt, hvor at der lige er termin. Det vil sige, at det er typisk imellem 2 terminer, at man optager et obligationslån. Og det betyder, at dem, som investerer pengene, skal have noget rente, ligesom at dem, som bruger penge til at finansiere, skal betale noget ekstra rente, nemlig fra sidste termin til den dato, hvor man nu har optaget sit lån. Eller den periode, fra man optager sit lån til næste termin, der skal man betale rente, og der får en investor også den her vedhængende rente. Så vedhængende rente er egentlig bare en justering i forhold til den oprindelige termin. Rentebegreber. I kommer altså til at støde på det begreb, der hedder den nominelle rente, som jeg allerede har nævnt. Det er den rente, som obligationsserien er udstedt med. Så er der også den direkte rente, og det er den, der tager højde for, at vi ikke altid køber vores obligationer til kurs 100, når vi investerer, men faktisk kan få dem billigere. Og så er der den effektive rente. Det er den rente, hvor man også medinddrager de muligheder, der er for at få udtrukket sine obligationer før tid til kurs 100. Så inden vi afslutter den her del af det, så lad os lige komme ind på de mest traditionelle obligationstyper. Der er et annuitetslån, og det I kan se, det er, at man opererer med 3 begreber. Man opererer med en terminsydelse, en rente- og en bidragsydelse og en afdragsydelse. I virkeligheden er det terminsydelsen, renter og bidrag og afdrag. Så det betyder, at hele ydelsen består af afdrag og renter til sammen. Og når vi snakker om annuitetslån, jamen så er den typiske annuitetsprofil, at man betaler typisk rigtig mange renter og afdrag. Afdraget er meget lille i den periode, altså store renter i starten, og en lille afdrag, mens man til sidst i perioden ikke betaler ret mange renter, men afdrager rigtig meget. Så er der det stående lån, hvor man i øvrigt kun i hele perioden, det er et fastforrentet lån, hvor man det stående hele vejen i perioden igennem, og så betaler man til sidst sine renter og sit afdrag. Og til sidst hernede i bunden, hvor jeg også snakker igennem, kan I se, at der er et serielån, hvor man betaler det samme afdrag i hele perioden, men at rentedelen bliver mindre og mindre og mindre. Så det vil sige, at terminsydelsen i et serielån er faldende. Terminsydelsen er konstant i stående lån på nær det sidste år, hvor man også betaler hele afdraget. Og terminsydelsen er konstant ved et annuitetslån. Det er egentlig de 3 grundlæggende afdragsprofiler. Og det var sådan set det, jeg vil sige lige omkring kapitel 3 og det grundlæggende omkring obligationer lige nu. Men der vil komme mere omkring de her forskellige lånetyper og beregninger af renter og afdrag.